Vi befinder os på modul 3 på samfundsfag D, og du har klikket på linket til Vismandsspillet. Det har taget dig ind til det, der hedder den økonomiske portal, hvor der kan være masser at lære om økonomiske forhold i Danmark. Du skal nu klikke på Vismandsspillet samfundsøkonomi. Du ender så her, og din første opgave er altså at løse det, der hedder Danmarksspillet, DK-spillet. For at komme i gang med spillet, skal du tage en kort prøve. Det vil sige, at du skal være i stand til at besvare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 spørgsmål om økonomiske forhold. Når du har løst den lille introduktionsprøve, ender du her. Og det du så skal, er at gå videre til, hvad kan der ske? Det åbner et nyt vindue, og der kan vi se forskellige økonomiske faktorer. Og det du skal vælge er gå til forløb. Her kan du se de forskellige økonomiske begreber. Og du kan så vælge en af dem, og så prøve, hvad der sker, hvis man for eksempel ændrer på nogle af parametrene. Hvis vi nu tager skatter, så kan du vælge, om de skal øges eller mindskes. Og så kan du gennemgå forløbet og se, hvad der sker, hvis man gør en af delene. Når du er færdig her, skal du tilbage til materiale. Så vi lukker de her vinduer ned. Og kommer tilbage her til læringsmaterialer. Her skal du vælge temaer, dansk økonomi, du skal vælge intro. Under intro klikker du på næste, når du har læst teksten. Læser næste tekst, og så videre, indtil du er kommet igennem, og muligheden tilbage. Den eneste, der viser sig hernede. Og så er vi tilbage til forsiden, og så går du ind under opgaver, og så løser du den første opgave her. Du skal kun løse opgave 1, og det skal du gøre via Vismandsspillet, som du lige har været igennem. Så det vil sige, at du skal tilbage til Vismandsspillet, og så prøve at se, hvordan du besvarer de her spørgsmål. Og besvarelsen skal du skrive ned og aflevere på Ludus. Tak for den gang, og god arbejdslyst.